de, som der har onde, passer en af de gode til de onde. Men nej, så jeg er faktisk nødt til at bytte det her om igen. Så ja. Og ved du hvad, far? Nej. Nu ser jeg faktisk godt det her igen. Se, far. Var der ikke sådan noget med, at hestene skulle stå ved siden af hinanden, fordi de var venner? Jo, det gør de da også. Og det gør de, far. Det er faktisk rigtigt. De står alle sammen hernede. Og far. Mm. Far, nu svarer på et bud igen, ikke også? Jo, er det mit bud, eller er det dit bud? Mit bud. Okay. Faktisk passer de gode til de onde. Nej, passer de onde til de gode? Mm. Ja. Nej. Nå. Så faktisk. Okay, så fik du den der nu? Ja, nu er det faktisk Okay. mit bud igen. Okay. Passer de gode til de onde? Ja. Men ved du hvad? Nej. Så tager jeg faktisk den her igen. Også den der. Hvornår har man egentlig vundet? Det ved man jo ikke helt.